Vi er på fisketur, og vi har fanget rigtig mange fisk. Vi har fanget sil og torsk. Fødderklubben startede i 2013, og så får fødderne fra Tindbjerg og Ådøslivhuset. De laver rigtig mange aktiviteter for sig selv og for deres børn. Formålet med de her fisketure var, at fædrene ser deres børn på den anden måde end derhjemme, og det er omvendt. Og det er også for, at fædrene lærer hinanden at kende på tværs af områderne. Vi har fanget mange sild. Rigtig mange. Jeg har fanget masser af sild. Ikke noget torsk. Det er kun sild. Helt den sild. Men det smager godt i livet. Det er hyggeligt, at møde nogle andre mennesker med i fisketur. Det er jeg rigtig glad for.